Hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Jeg træner meget hårdere, hvis jeg har modgang faktisk. Jeg føler, at det er godt for mig at få noget modgang, fordi jeg har haft en lidt, hvis man siger, en nem vej. Jeg har altid spillet meget, blevet anført og sådan noget. Jeg har brug for noget modgang, så jeg tror, det er rigtig godt for mig. Adam Claridge Jensen, 15 år, 8, Brøndby IF, U17. Velkommen i klubhuset, Adam. Tak. En dejlig regnvåd dag efter træning. Ja, det er lækkert. Så er det endnu bedre, end at komme op og få en rød sodavand, eller ikke? Er det ikke ja, så? Nej, ikke rød sodavand, rød saftevand. Ja, undskyld. Præcis. Saftevand, bevares. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, Adam, og som vi godt kan lide at gøre det i de her interviews. Så lad os starte så langt tilbage, du kan huske nærmest. Hvor du voksede op henne? Jeg voksede op i Nykøbing, hvor jeg har boet der i 6 år. Og så flyttede vi til Svorslev, og så har jeg boet der siden. Og Svorslev, det ligger for dem, der ikke lige igen? Ja, det ligger lige ved Roskilde, lige ved siden af Roskilde. Og hvad så med fodbolden? Var du startet allerede nede i Nykøbing, eller var det først noget, du kom, da du flyttede? Jeg var startet i Nykøbing, da jeg var 5 år, og så jeg spillede jeg i Nykøbing i et års tid, og så tog jeg til Svorslev. Ja. Og så startede du med fodbold der. Var det så med alle de nye venner fra den nye skole, eller...? Jamen, det var min storebror, han spillede fodbold i Nykøbing, og så var jeg nede og se ham træne, og så jeg ligesom mit eget hold, og så snakkede mig og min mor om jeg ville starte der, og lidt nervøs for at starte der, men så startede jeg der, og så gik det rigtig godt. Ja. Hvor gammel er storebror i forhold til dig? Han er 3 år ældre, 03'er. Ja. Så ham kunne du godt se op til? Ja, vi spillede noget fodbold sammen i haven før det, så... Ja, der var fodbold i hjernen, før jeg begyndte. Og selvom du så var lidt nervøs for at starte til fodbold, så blev du bit af det? Eller hvordan var det? Jeg var også, selvom det var en tidlig alder, så var jeg den ene af de bedste. Og spillede faktisk også et år ældre allerede dengang, meget tidligt, hvor vi var oppe og spille syvmands allerede der. Ja. Og så spiller du i Svorslev, hvor længe? Altså? Der spiller jeg kun et halvt år, fordi at ligesom, der var lidt meget sådan ABC, og så kom jeg ned på C-holdet lige pludselig, og så var det B. Det var meget sådan fællesagtigt, så jeg valgte at flytte til RB efter Svorslev. Du ville have lidt mere elite, eller hvad? Ja, men jeg ville bare have lidt mere struktureret, hvor vi kunne spille sådan lidt mere A-hold, B-hold og C-hold, hvor det var. Ja. Og så kendte jeg nogle fra Roskilde, hvor de havde et rigtig godt hold der, hvor vi sådan vandt alt, efter jeg kom dertil. Hvad betød det for din udvikling at komme ind i det miljø på det tidspunkt? I starten, da jeg kom ind i Roskilde, der var der sådan rigtig mange gode, og jeg vil ikke sige, at jeg lå i toppen der. Men så senere, så var der så en hel masse fra det Roskilde-hold, som alle de bedste, valgt at rykke til Svorslev igen, fordi at en af spillernes fædre tog sig dertil. Men der valgte jeg så at blive i Roskilde, og det var sådan rigtig, rigtig godt for min udvikling, fordi at det blev meget fokus på mig, og de tog sig rigtig godt af mig, fordi at jeg var ligesom en af de bedste der, så det var godt for mig. Ja. Og hvornår begynder du at tænke, at du faktisk okay god til det der fodbold. Det kan godt være, at man skal prøve at gøre noget ud af det. Jamen, det er sådan, jeg får nogle trænere, som har lidt mere styr på fodbold. Det er ikke mere de der fædre trænere. Jeg får nogle rigtige trænere, og de giver mig anførerbindet og snakker om, at de ser meget i mig og sådan noget. Og der gør det sådan, bliver opfattet ligesom, at det kan jeg godt spille det her. Og hvornår er det så, at Brøndby kommer ind i billedet? Jeg
spillede jo i dag i Roskilde, men så blev jeg så skadet i lysken. Og så før det, så trænede jeg også i Roskilde der, og jeg følte, at jeg havde lidt nemt ved at drible i træningerne, nemt ved at komme forbi alle. Så jeg havde allerede tankerne om at tage til Brøndby, fordi jeg også kendte nogen fra min klasse, spillede i Brøndby, som er William Holm og Frederik Ingqvist spillede jo i Brøndby. Så jeg havde allerede tankerne om at tage til Brøndby der, men blev jeg så skadet, og så var jeg skadet et halvt år. Men så aftalte vi med Christian Larsen, at vi skulle have et møde med ham, og så fik jeg lov til at få en prøvetræning. Og så havde jeg den prøvetræning, hvor jeg fik min debutkamp mod Nordsjælland, hvor jeg scorede 2 mål, så det var rigtig godt. Ja. Og så var Brøndby bare sådan, ja, ved du hvad, du skal bare spille her. Ja, så er vi klar på den. Ja. Og hvor gammel var du, da du skiftede der til Brøndby? Der var jeg 12, så det var halvdelen af U12, der var gået. Ja. Og hvordan var det så at komme fra Roskilde og til Brøndby? I starten der kunne man godt mærke, at ligesom træningsmiljøet var lidt anderledes. De i hvert fald til den og talt lidt hårdere end for eksempel i Roskilde, fordi der var man jo stjernen-agtig også lidt der. Men man kom til nogle andre, som også var rigtig gode, så det var lidt svært i starten, men man kom ligesom ind i det, og nu er man en del af det. Og hvad med niveauet? Hvordan oplevede du det? Altså godt nok, de andre var bedre, men i forhold til niveauet på alt, træning, omgivelser osv., hvordan var det at komme ind i? Ja, altså en af grundene til, at vi tog til Brøndby, det var fordi vi også, eller jeg tog til Brøndby, det var også fordi, at vi kunne se, at der var ved at ske noget her i masterclass, og at man kunne godt se, at det var lidt på vej i gang, ikke? Miljøet herovre og den måde, man er sådan i et fællesskab på, gjorde så også en masse for, at jeg tog til Brøndby. Og du er jo rykket op som U17-spiller i den her sæson. Ja. Årgang 06. Yes. En talentfuld årgang 06, ligesom vi har en talentfuld årgang 05. Men kan du prøve at forklare lidt om, hvilken plads spiller du, og hvad er dine styrker som fodboldspiller? Yes, jeg har min normale plads, det vil jeg sige, min bedste plads, det er 8'er. Og så kan jeg også sagtens spille 6'er. Og så er jeg også blevet brugt i midterforsvar nogle gange, og kan også sagtens spille det. Og jeg vil sige, at mine styrker, det er, jeg er en fysisk stærk midtbanespiller, som en box-to-box 8'er, vil jeg kalde mig. Og så har jeg et godt overblik og gode spillere på midten. Ja. Stort løbepensum. Altså nu så jeg jeres kamp i lørdags. Altså, ja, du dækker jo godt nok mange græsstrå på den fodboldbane. Ja, jeg løber meget. Ja. har du altid spillet midtbane, eller? Altså, i hvert fald siden det begyndte at blive sådan rigtigt, ellers så spillede jeg sådan lidt kant, men efter at det blev ordentlig fodbold i Roskilde og sådan noget, så har jeg spillet 8'er lige siden. Ja. Og Adam, du hedder Claridge til mellemnavn og Jensen til efternavn. Kan du ikke lige forklare os lidt om din baggrund? Det, Claridge klinger ikke så dansk i hvert fald. Nej, det er min familie, som er fra England. Min mor er englænder, og min far er halv englænder. Så jeg har en masse engelske gener i mit. Ja. Hvad har det betydet for dig? Det har betydet, at vi har taget en masse til England. Og jeg har også et yndlingshold derovre, som er Aston Villa. Taget rigtig mange gange derovre til England. Ja, fået lidt af det engelske kultur ind i mig. Ja, er det noget, du har gjort noget ud af, det der med at dyrke den engelske kultur og tage nogle af de ting til dig også? Jamen altså, jeg kan rigtig godt lide den måde, de spiller fodbold over i England. Den måde, hvordan de går til den, og de der glidende takling og banerne, hvordan fodbaner og sådan noget. Altid synes for fedt. Ja. Så altså, det har du også taget lidt ind i dit spil? Eller? Ja, godt lide at lave glidende. Ja, og nu ved jeg jo godt, at du måske, nu rynker du lidt på næsen, hvis jeg nævner Jack Grealish, men hvis du skal prøve at se bort fra hans skifte til Manchester City, er han så en spiller, du har set op til? Ja, det er 100% en spiller, jeg har set op til, siden han kom til, så jeg jo siddet og se YouTube-videoer før hver kamp, for ligesom at kigge på den måde, han dribler med bolden og sådan noget, og taget lidt hans teknik til mig, hvordan han skubber den med indersiden og venter på, at forsvaren laver udfald og sådan noget. Selvfølgelig er han en spiller, jeg har set op til, men ja, vi er lidt skuffede over ham derhjemme. Resten af familien også Aston Villa-fans? Ja, det var ikke noget, du fandt på? Alle sammen Villa-fans, fuldstændig. Og altså, hvordan er det så at være Villa-fan i Danmark?
Der er jo ikke så, altså, der er mange Liverpool og Manchester United og sådan noget, ikke? Nej, jeg skal tit forsvare mig i omkringen, det skal i hvert fald. Det er altid sådan, når, hvad hold holder du med? Når jeg holder med Aston Villa. Hvad er det for en hold? Hvad sker der for det? Ja, så skal jeg altid forsvare mig lidt i omklædningsrummet, men det er godt at være lidt specielt. Hvordan er det at komme sådan, siger du, I kommer jævnligt over på Villa Park? Hvordan er det at stå der på stadion? Jamen, altså, jeg elsker den måde, de synger på. Den måde, hvor der bare er knald på hele kampen. Kan også mange af deres sange og sådan noget, så ja, fedt. Og hvis du skal pege på en spiller, der nu stadigvæk spiller i Villa, hvem kan du så godt lide at inspirere i? Der vil sige, at jeg har to. Ollie Watkins og John McGinn. Begge to sådan nogle, der arbejder rigtig hårdt. Godt lide den måde, de spiller for klubben. Ja. Og nu fik jeg jo nemt, at du rykkede op på U17-holdet den her sæson. I to meget, meget stærke årgange og en relativt stor trup. Hvordan ser du din egen rolle på det her U17-hold i den her sæson som førsteårs? Som førsteårs så er man jo lidt yngre end de andre. Og jeg spiller også på en position, hvor der er sindssygt meget konkurrence. Så jeg håber på at få en rolle, hvor jeg altid er med til kamp. Og håber på at få en rolle, hvor jeg kan starte inden. Og det føler jeg også, jeg har niveauet til. Men vi er som sagt rigtig mange på midtbanen, så derfor kan det også være en hjælp for mig, at for eksempel Bertram eller Bayer eller nogle af de der bliver sat op på 19, så det bliver lidt mere plads. Har du været tilfreds indtil videre? Men ved jeg godt, I ikke har spillet så mange kampe, men det du har fået ud af det indtil nu? Ja, på min første 90 minutter, så det er jeg rigtig glad for. Ja, ja. Det peger fremad i den rigtige retning. Ja. Så hvad er, altså, hvad målet og ambitionerne? Sætter du sådan delmål, eller kan du godt arbejde med længere målsætninger? Vi håber selvfølgelig på at vinde ligaen, og det er jo nok et mål for os alle sammen. Men sådan kort sagt for mig, så vil jeg jo gerne ind og spille på Brøndby Stadion. Altså hvis det er det, vi snakker. Ja, 100. Drøm stort, men. Nå, er det så langt? Ja. Nå, så... Altså både på den korte og lange bane, alt hvad du går drømmer om. Ja, på den korte bane, så vil jeg selvfølgelig gerne ind på Brøndby Stadion. Det er jo målet lige nu. Og så på den lange bane, så vil jeg gerne til England og spille. Ja. Hvad så, hvis Aston Villas rivaler ringer med en kontrakt? Vil du kunne det, eller er du så meget fan? Nej, overhovedet ikke. Hvis det var Birmingham, der ringede, så... Det ville du ikke? Nej. Okay, så meget fan er du alligevel? Ja, det er fuldblodsfan, ja. Okay, men er det så sådan, at det vil være et mål at komme til Aston Villa, eller vil du bare gerne til England? Sådan? Jeg ved godt, man ikke kan vælge på den måde. Jeg vil gerne bare til England. Det er, sådan, det er ikke sådan, at jeg tænker, okay, jeg tager ikke til England ud, hvis det er Villa. Men altså, jeg vil bare gerne til England, fordi jeg godt kan lide deres måde at spille på. Ja. Men det ville da være en smuk historie. Ja, selvfølgelig. Hvis du kunne ende i Aston Villa på et eller andet tidspunkt. Ja. Det der med at komme ind på Brøndby Stadion og spille, altså når jeg har talt med mange af dine holdkammerater og spillerne på U19, så nævner de næsten alle sammen det der med, at man kan se en vej til førsteholdet. Føler du også det? Altså også i den plan, der er lagt for dig som... Ja, 100%. Alle de spillere, der er begyndt at spille på førsteholdet der, har alle sammen været gennem masterclass, og jeg synes, CV viser en god vej for de unge, helt sikkert. Så det betyder meget, når man som unge spiller står og skal vælge klub, at man kan se det der? Ja, 100%. Selvom det er mange år ude i fremtiden? Ja, ja. Helt sikkert. Altså, det giver en masse, at man kan se, at man faktisk har en reel chance. Okay, interessant. Og Adam, hvad med landshold? Jeg ved, du var med til en samling. Hvornår var det? Ja, 16? Det var lige her for 2 uger siden, hvor vi var med til sådan en træningssamling i U16. Hvor vi er 27 mand, og der blev valgt 20 til en kamptrup. Og de har så lige spillet mod Portugal og Belgien, hvor jeg desværre ikke var med. Som jeg selvfølgelig har været lidt skuffet over. Men det er noget, der bare sådan får mig til at arbejde endnu hårdere mod så at komme til det landshold der. Ja, fordi er du sådan en, der kan bruge modgang til, som benzin? Altså? Ja, 100%. Jeg træner meget hårdere, hvis jeg har modgang faktisk. Jeg føler, at det er godt for mig at få noget modgang, fordi jeg har haft en lidt, hvis man siger, nem vej. Jeg har altid spillet meget, blevet anført og sådan noget. Så jeg har brug for noget modgang, så jeg tror, det er rigtig godt for mig. Man bliver stærkere, og så skulle slås lidt med næb og klør, ikke? Jo. Nu sagde du, at det er jeres allesammen målsætning på U17-holdet at vinde ligaen i år. Er I også favoritter til det, som du ser det? Ja, det synes jeg. Helt sikkert.
Jeg synes, vi har et sindssygt godt hold i år i hvert fald. Selvfølgelig smidt vi så lige mesterskabet sidste år, hvilket var ret ærgerligt. Meget skuffende, men 05'erne er også en sindssygt stærk overgang, som så også blevet sammen, det vil jeg sige, en mega stærk overgang. Fedt. Tak for snakken, Adam. Det var en fornøjelse. Yes, fornøjelse. Tak for det. Yes.